Hej, det er det prototype. Min bror spiller. Jeg hedder Nicolas. Jeg er kameramand. Og det er Alexander. Nu skal vi tage en tag. Spiller. Se, som I kan se her, har vi uploadet, eller opgraderet manden. Så vi kan få et tank, så trykker man B, så Y mange gange, ikke? Og så har man sådan en tank, som I kan se her. Og så siger min bror dø. Det er helt perfekt. Okay, vi kan se, hvad der sker med en af de her mænd. Eller, nej, det skulle være den der tog. Der var 1, 2, 3, 4, nej. En med sig, så dør han. Vi ser, hvad der sker med den der mand, han eksploderer. Nu kommer en lille klipper. Igen. Clara. Alexander, kan du sige noget om det her spil, hvor man køber den og det? Ja. Til alle Xbox-spillere. I kan købe det her spil i GameStop eller nogle andre spilbutikker. Bare I skal spørge efter det, ellers finder I det ikke. Det er bedst bare for det. Smid det papir ud, ikke?